Det er Henriettes eksmands fødselsdag, og hun skal gøre op med sig selv, om hun vil skrive ham en besked. Jeg har kæft for gør det ondt at tænke på, at hans nye kæreste skal forkæle ham, og han skal være glad i dag, og jeg er overhovedet ikke inde i billedet. Jeg står slet ikke på, at det skal være så smertefuldt. Det er gået 1,5 år, siden vi gik fra hinanden, og bliver jeg stadig ked af det. Jeg håber snart, at jeg kan lade være med at tænke så meget på Dennis. Virkelig træt af det lorte kærlighed. Jeg har tænkt meget over det, om jeg vil skrive til ham eller ej. Og jeg kommer frem til, at jeg ikke vil skrive til ham. At jeg tror, det er bedst, at jeg kommer videre.